Så det man gør, det er, at man tager en skål. Det er din egen skål. Skal der vand i skålen først? Ikke først. Først smuldrer gæret ned i skålen. Gær. Gær. Jeg siger gær. Vulgært. Ej, du er også bare så god. Så der er samler hvad der er lavet. Nej, ja, så husk papir, det skal også dernede i. Og så tag det op bagefter, fordi Det giver sådan en god smag. ja, det er sådan... Nu er det smidt lige der i skralderen derovre. Så smider man det ud, fordi plads. Så boller du det bare lige lidt. Og forresten, vi laver boller. Så vi boller det bare. Okay. Mælk og salt. Ej, tag dig sammen. Dem, der har telefoner, der sidder og kigger på TikTok, dem tager jeg med hjem. Jamen, det gør vi heller ikke. Vi filmer. Advar. Sidste chance. Godt, når man er færdig med at bruge noget, så Se, nu har han det bollet lidt. Nu har han det på bollet lidt. Det er coke powder, som vi skal lave dem til. Og hvis man så er smart, så vil lave I tre her, I har gang i den stå. Ja, vi er lige i gang med at Fint det der, så smutter I vand i. Og hvis I er smart, så tager I det til mål. Så fylder I et meget varmt vand i og et meget koldt vand. Ja. Sådan her skal det se ud. Husk at bare hælde masser af vand. Masser af vand. Masser. Masser. Ja, hvis vi dør, så er det ikke min skyld. Så hælder du bare 1 deciliter vand i. En halv deciliter. Jeg kommer aldrig tilbage. Ja, se, der har vi en gaffel. Hvad skal man så? Skal man bare røre? Så rører man lige. Jonas, du holder den. Jallo, jallo. Jallo, jallo. Okay, ham er tabe ham her. Lad lige være med at filme ansigtet. Ej, det har vi gjort et par gange. Vulgært først. Det ser bare lækkert ud. Det har jeg bare lyst til at spise. Det er mega ulækkert. Det ser fucking dejligt ud. Ikke også? Morten, det her der har jeg bare lyst til at spise. Skal du være det? Helt sygt. Se, så hælder du halvanden deciliter mælk i. Fy for satan, det var klumpet. Nej, der er ingen klumper, det er bare brus. Kom op. Det er bare brus. Det er fordi, det er fra en mælkko 1. Det er fordi, det er fra en brummelko. Jeg havde en gruppe sidste gang, der puttede 10 dl mælk i. Det var lidt noget lort. Godt, I har puttet mælk i. Så skal I putte olie i. Ja. Olie er herovre. Jeg elsker at spise bremsevæske også. Ja. Hvis der er noget, der vil have frugtfarve i, så må de... Husk sukker med. Hvad fanden er det her? Solsikkeolie. Åbn den der, så hen Sult. Skal der solsikkeolie? Ja, bare giv den en squeeze af det. Jonas, du filmer. Det må jeg også godt bruge, ja. Så bliver det... Ja. Skal det her så i nu? Bare lige en lille. Giv det en squeeze. Bare lige give den en squeeze. Lidt mere. Squeeze. Det var en squeeze. En scratch mere. Og så en squib. Og så sige squak. Stop. Nu er du i hvert fald olien. Så sæt den på plads. Du sagde, at vi skal have olie. Olietube. Nu er det dig, der sætter Så den giver på du plads. lige lidt frugtfarve. Og det der skal I med det samme, I spiller noget på bordet, og så skal I tørre det af med det samme. I skal gøre det rent. Har I taget kakkel ud af det? Og hvis I får det på, så får I det af. Prøv at se mine fingre, de er fuldstændig tvældige. Jeg får det ikke af igen, hvis man får det på sig. Jamen, jeg har prøvet på noget af. Og med det samme... Det var lige her. Ja. Så giv det en lille kys på de tøj, der er. Okay. Det er Emil, der skal noget deri. Ja, det er vist nok, ikke også? Vi skal ligesom ikke dø i morgen, vel? Skal der mere lyserøde? Skal der mere røde? Jamen for helvede. Vi skal lige have Linus til at gøre det rent. Vi skal lige fortælle ham, hvad man skal gøre, hvad man skal gøre hvis man spilder. Ja, hvis man spilder, så skal man bare gøre rent med det samme, for ellers så er du homo. Eller madkulør, så skal I gøre det rent med det samme. Det sviner af helvede. Så har I styr på den vej. Apropos kongelærer. Jeg rører. Må jeg tage et billede? Nej. Du må godt tage et billede, vi arbejder. Det kommer lige ud på YouTube. På Emils channel. Og jeg bipper bare alting ud. Har du climber? Hallo, gutter, alt det her, det skal alt det her, det skal undtagen enkelt. Okay, så Skal man bare putte noget i, eller hvad? teske. Ja, du skal lige filme, Jonas. Du filmer et bord. Men det er også pænt.
Ikke mere. Nej, det må heller ikke være grønt. I med det. Det er fint. Nå, og sådan der ødelægger man en dej med meget salt. Ja, Jonas, det er ikke så ødelagt det der. Han er kun det som 2 teske. Jeg tror, det bliver 2 teske i stedet for. Nej. Vi laver meget ud til at Ja, vi skal også ja, men det ved jeg umiddelbart godt. Må lige se på mig selv der. Okay, vi skal lige have lukket på frugtfarven. Stop. Putter nej. Hallo, jo, lige fuck hjem med dig. Jeg skal have frugtfarven. Nej. Har vi sukker og sådan noget i? Nej, for det har de stjålet. Ja, så giv os lige den der sukker der. Nu bruger I den jo ligesom hold ikke. nu din kæft, mand. Tak, Bøsse. Må du frugtfarven? Hvor meget sukker skal der i? Står der i opskrift? Der står 35 gram. Fuck det. Ja. Nej, bare hæld noget i. Ja, det skal jeg nok gøre. 35 gram sukker. Ja, vi følger ikke, fordi den skal smage af noget, okay? Mere. Sidste. Mere. En mere. Bare lige sidste, bare lige for at give den lidt smag. Og fordi vi er så kloge, så laver vi fucking usunde boller. Fordi holder boller. Kan du finde mødemailen? Ja. Fuck off. Det bliver til en god jul. Hvad er det? Ja, vi skal lige se, hvor meget den står på. Kan I se det der? 50. Det kan I sgu nok ikke. Nå. Det var fedt, ja. Og bagefter så får I sådan nogle fucking pæne clips af hvordan det ender med at se ud. Eller kom med den fucking vedmail. Og som I kan se, så er der andre idioter, der også laver noget. Som stjæler vores ting. Ja. Jamen, jeg er også meget god til det. Jeg er meget god til det her sprog, min mor hun har lært mig. Jamen, jeg skal sgu... Så står vi lige lidt væk. Hoa! Giv den noget gas. Hurtigere. Det er alligevel sådan 750 gram i. Så har de vist også nok, hva'? Der er kun 500 gram. Og der er bare lige et bjerg. Det skal der fandme ikke i vores. Vi skal tage os sammen, når vi laver det. Der skal 750 gram i. Hold. Emil, der skal 700 gram. Der skal 750 gram i. Er vi ikke på en gang? Først. Lidt af gangen. Alt i alt. Jeg rører noget der. Okay, Linus, jeg står og filmer her. Jeg hedder Gordon Ramsay til efternavn. Ja, det er fint, Ramsay. Du opfører dig mere som en Jamie Oliver. Nå her. Prøv at, I skal lige rydde alt det her op, I har stående her, inden I går i gang med kameramanden. Jo mere... Jeg er voldgod kameramand, ikke også? Du skal sådan hænge ud på siderne, så skal du ned, ikke også? Har du fundet af det? Hold din kæft. Hey, det er Baines. Har du fået det med? Og vi har lavet Baines! Det har jeg lige. Nej, vi skal lige have det væk. Og bare, jeg skal lige have et flot billede. Emil, film lige. Jamen, jeg filmer sgu da allerede. Chuck Baines! Jeg spiller mig i hovedet. Det er fordi, I vil ikke hælde det i med det samme. Det har ikke gjort mig og Axel. Ja, men jeg ligner også all indgroet. Hey, shit! What the fuck? Ja, så skal der fucking mange klumper i. Jeg ligner fucking indgroet røv og sparker. Ja, det skulle nok også, der putter så meget salt i og sukker i, mand. Ah, vi har kun 4 Jonas! sukker i. Kom nu. Du skal lige sådan skåle lidt hurtigt. Har vi overhovedet nok? Tjep. 2 dillesliter vand. Også op på kanter. Det smager sådan noget. Vi mangler æg. Vi skal have mere sukker i. Nej. Emil, stop. Det måtte jeg ikke. Ikke endnu. Ja, lidt endnu. Lidt mere. Halvdelen af melen. Ja, vi dog hele. Når jeg steger, den er ved at tage nogenlunde fat, så kan man ind på 2 måder. Man kan smide noget på bordet, der skal gøre meget rent, men man kan tage Jeg skal noget med mælk i det. et skær, Kun er halvdelen af mel. Vi mangler Fuck, men vores den skal have mere frugtfarve. og I skal give lidt mere vand, så Vi skal have noget mere frugtfarve. Vi skal også have noget andet frugtfarve, ikke også? Nej. Okay. Jonas, du har... Nej, blå. Hent noget blå. Kameramand, han henter lige noget. Skittles.
Hvor er den blå frugt fra? Den er over på bordet. Kameramand kommer med blå frugt fra. Kameramand kommer med blå donuts. Kameramand har stillet blå frugt. Så går vi op og hygger os. Blå frugt fra vi nu. Jonas. Jonas. Nej, det er ikke. Det er halv. Jeg putter i. Nej, ikke med mælk. Jonas, jeg putter i. Det er aldrig. Vi tager vores video meget seriøst. Jonas. Hæld det på skeen, hæld det på skeen. Morten, vi tager vores video meget seriøst. Lidt mere. Sådan der. Ja, kom her. Puha. Hende fra et eller andet slik. Det er sådan noget. Det er ikke godt, faktisk. Jeg skal lige bruge Brians hjælp. Brian. Morten, det er Brian, ikke? Morten, de snakker til dig. Morten. Morten Ramsey. Ja, du skal lige have den klump. Det er godt. Det bliver perfekt. Move your head, I can't filme. Takke. Ja, det skulle da oven. Nu er den sgu mere blå, nu skal vi røde. Ja, når vi har suttet bollerne. Nu skal vi bruge rød. Kameramand henter rød. Kameramand er god. Kameramand. Skal vi have grøn? Linus, skal vi have grøn? Ja, og rød. Kameramand kommer med grøn. Kameramand har stillet den grøn. Jeg skal lige bruge den røde. Kameramand har en rød, der er fucking tom. Jonas, du hælder på skeen. Mere. Så nikker du sådan der. Ja, sådan der. Move. Oh, dance to you. That. Linus. Vi laver pizza. Hvem vil gerne prøve en airfryer? Det gør vi ikke. Skal vi tage den? De der boller, de bliver lidt spooky inde i airfryeren. De bliver meget rundt, og så bliver de meget hårde på to sider, meget ulækre og bløde. Kameramand henter en stol. Nej, tak. Jonas, må jeg lige komme til at stå her? Det er meget vigtigt. Det er for videoens skyld. De ser regnbuefarvet ud. Det ser bare ulækkert ud, bare. Det ser sgu da pisse godt. Skal der ikke mere mel? Det skal ud også, det. Nej, fordi det er kun halvdelen af mælket, der Ved I, hvordan man finder ud af, om en bolle er okay? Jeg kan se mel lige der. Hvordan? Nej. Hvem skal hjælpe? Man tager en ud og banker på bagsiden. Hvis du glider sådan her, så er den op. Ja, nu skal I have tæsk, det er dig der. Så meget det var jeres værste kvinde. Okay. Vi skal sgu da have en... Jonas. I skal have meget mere mel i det der. Skal vi? Ja. I skal have meget mere mel i det der. Der skal rigtig meget mel i, før du runder ind. Kameramand henter mel. Jeg kommer med det mel. Linus. Du skal i hvert fald have... Men sådan lige gør det med... Prøv at se, det der, det bliver copyrightet. Og når I så er færdige, godt drenge, fordi I er de eneste... Nu ringer min telefon. Fordi vi er det eneste hvad? Fordi I er den eneste gruppe. Linus. Shout out til Gordon. Jonas, vi skal have mere i bagefter. Ja, forresten. Shout out Gordon Ramsay. Vi er så gode. Vi kender det. Our meatballs to bolle. Giv os den samme mel. Shut up, man. Har sgu da 2 mel. Nej, vi har kun én. Dance to you. Jeg skal lige have et fucking godt. Okay, er du klar? Ja. Okay, på lidt. Det ser godt ud. Ja, det er lige en lort. Nej, det tror jeg ikke. Der er en lille. Og det her det er bare tutu. Nej, vent, jeg har ikke fået det helt. Det her det er tutu. Lille en var det på en tæt. Det rører ud over. Jamen, jeg Jeg skal godt lige noget sådan noget bøs nu. Jeg skal lige have noget fra kanteren. Fordi store, han giver lige noget af det, jeg ved. Det har vi på video, det der. Fucking G! Fuck, det er hårdt. Grunden til, at jeg sagde, at det skulle se bøs ud, det var fordi, det er regnbue. Sådan. Vi mangler rød. Hvorfor vores slet ikke rød? Jeg går lige over og henter noget sædpapir. Ej, det der det. Hvad laver du lige på den? Jonas, du. Linus. Du vasker ikke så meget. Jonas.
Jonas? Du hælder lige noget i. Jens. Sådan der. Så, Niels, nu skal du have over på skærperne. Nej, ikke endnu. Ikke endnu. Pas på, Jonas. Det var den her tøj. Det er også for det. Og det er meget professionelt. Batman! Det klæber stadig. Yeah. Kom lige med noget, jeg kan tørre hænder i. Kom lige med noget, jeg skal... Så Nej, vi tager det ikke ud på et bord. Nej, den skal over på det skærpert. Skal det herovre på med mig? Altså, er det meningen, du kører fucking stable? Jeg kan ikke finde ud af at danse. Ja, hvad fanden tror du, jeg laver? Er det fint? Jonas, din nos. Og Linus. Jonas ældre. For det bliver han nødt til nu. Jeg kan bare gøre det. Jamen, det gør Jonas, for nu har han allerede beskidt det. Okay, det er lige meget. Hvem er jeg, der gør det? Jonas, du kan nemmere vaske hænder. Linus gør det. Jeg gør det. Prøv at se, jeg har allerede det her pisse her på. Altså, han er allerede ved at lave sådan en pizza der. Du laver pizza, motherfuckers. Og der er hans kamera. Det er hans kameramand. Prøv lige at... Så får den sat med det. Kom her, der. Sådan skal det være. Den skal måske lige banges et par gange her. Giv den en test. Ikke lige så meget som mig. Åh, yes, papi. Mere. Sådan der, ja. Sådan der. Jeg bruger ikke den her ske. Hold skeen. Hvorfor vil I ikke have jeres boller til at Det er en gaffel. Vores boller, de... Jonas, prøv at se, vi har et kamera her, ikke også? Jeg elsker at stikke Nick. Jonas, flyt lige skålen. Nej, den der vægt. Og så holder du lige skålen. Ja. En eller anden hold lige skålen. Jeg kan sgu da ikke. Hvad laver Jonas? Så har vi kamet pølse. Mere mel. Har du vasket det? Her i. Hvad? Mere mel. I har skudt over 650 gram i den her. Kan jeg lige holde vand ind i et? Kom med det, Jonas. Kom med det. Sådan der, ja. Nu er vi snart tømt. 779 milliarder gram i det der. Hvor satan. Du filmer ikke så meget. Fordi vi skal have det hele. Han vil have det hele. Altså, kan du også finde ud af at klippe? Åh, yes, papi. Det kan Jeg er dernede. I skal dejen over på badepladen. Jeg skal da være ved en på den der. Så har vi 2 kæmpe boller. Bowls. I kan lave en Big Mac. Nu skal I se. Nej, vent. Sådan her. Did somebody say bomba? Så nu skal den Må man sæt godt bage mig. mig sådan her? Nu er I godt efter. Nu er I 3. Kom her. Morten. Ej, Jeppe. Spørg om Emil. Du kan. Hvad er der? Hvad er det der fint? Kom her. Den skal bare ud på, den skal bare på pladen nu, og altså, det er en lille ny mand, for næste dine fingre. Nej, jeg er ældre med det her. Hallo, skal det... Fingre du? Det der, det er du god til. Du kan godt blive ansat i en pizzeria. Skal jeg vise dig, hvad man gør rigtigt? Ja. Skal jeg vise dig? Ja. Jeg ved ikke, om jeg kan. Det er 20 år siden, jeg arbejder på pizzeria. Det der, det skal vi ikke fandme have på video. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan mere. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan mere. Det har jeg kunnet. Jeg tror ikke, jeg kan mere. Jeg tror ikke, jeg kan mere. Og det gik der næsten, så er det. Ej, det er den forkerte. Jeg kan godt mærke, at jeg er blevet rusten i det. Ja. Jo, men det er mega svært med en dej, der ikke er lavet til det. Så det bliver ikke så godt. Drenge, I skal slå de her 2 dej sammen op på brædepladen. En eller anden kører lige mit armbånd ned. Jeg hjælper ham lige med det. Og så skal I slå Der er også noget, der hedder saks. Nej, det er der faktisk. Flyt dig lige, Jonas. Der er sådan noget, der... Så kommer vi tilbage til det her, når det er, vi har lige fået ældet det her ordentligt. Så nu har vi Linus her, man. Han er gammel og bowl. Her. Ja, den er fin. Ja, nu skal du så finde en brædepande. Bare lad den ligge.
Det er fint, det er bare lade det være en stor bunke. Fint, vi skal have fundet en bræde. Vi skal have fundet en bræde. Brædbanden. Den er en her. Du må ikke bruge særlig meget sæbe i dag, fordi der er ikke særlig meget. En her, så skal du finde noget papir til den. Jeg føler ikke, at jeg skal bruge det der. Den er ude i 10 minutter. Brædpapir. Det får noget om mig i dag. Du kommer til at feje hele lokalet, hvis du gør det igen. Nej, der skal bagepapir på først. Så skynd dig da lidt, Emil. En visil, mand. Øj, mand, der var være dumt. Det var knap. Du er lige ved, du har stået. Jamen, det er Emil, han er så langsom. Han tænker kun. Næste gang, så er det nemmere for mig, jeg laver boller for jer, er det ikke? Har det ikke været sjovt nok? Hvad? Har det ikke været sjovt nok? Jo. På med den! Og så er det et rent viskestykke henover. Et rent viskestykke henover. Det sidste. Et rent viskestykke henover. Det er fandme ikke mig, der skal gøre det. Jeg skal have vasket fingre. Der ligger et rent viskestykke der. Der ligger et lige her. Og så er det, vi bare skal rydde bordet det hele op, og så er der pause til jer, så du hjælper os lige med at rydde op, Emil. Ja, vil du tørre bordet af? Godt! Ja, det skal stå i 10 minutter. I kommer til lige at være på Så skærmen. vender vi tilbage, når det er. Nu har de ældet. Godt. Det skal bare komme bagplay. Når bollerne er formet og stået i 10 minutter, så får man ryddet alt op, og så kan man gå ud i 10 minutter. 7 minutter, og så af. Og så sætter vi bollerne ind, og så er I faktisk ved at fri. Må vi godt en gymnastiksal? Nej, du må ikke gå i gymnastiksalen. De er gået ud. Jeg så dem gå ud derfra. Det gør jeg også. Jeg ved ikke, om jeg må lade jer på. Det må du godt. Vi skal bare rydde op på det, vi sætter ud.